Fredag den 22. april var det Danmark Læserdagen, og i Fredericia var bibliotekar Dorte Grønbæk på besøg i børnehaven Labyrinten. Jeg skal ind i den her børnehave og læse en god historie for en flok børn. Og det gør jeg i dag, fordi Fredericia Bibliotek har lavet noget, der hedder Fredericia Læserdagen. Og så tager vi ud i børnehaver og på plejehjem, og nogen er så heldige at få læst nogle digte højt op på volden. Og det gør vi simpelthen for at skabe læselyst og læseglæde blandt Fredericias borgere. Tak fordi jeg må komme ned i jeres børnehave der og læse en historie for jer. Nu er du ude den. Det var dejligt. Jeg hedder Dorte, og jeg kommer ned fra det store bibliotek. Altså højt læsning er jo godt for rigtig, rigtig mange ting. Og en af de ting, de er allerbedst for, det er jo det der med at lære børn glæden ved en god historie. Og når man lærer børn glæden ved en god historie, så får de læselyst, de får læseglæde. Og det er nogle vigtige ting senere i livet, også når man skal gå i skole, og man skal ens læsefærdigheder, ens evner til at formulere sig, ens skrivefærdigheder. Der er læselyst og læseglæde rigtig godt. Og så en rigtig, det allervigtigste, det er jo børns sprog, fordi det er jo en børnehave, jeg skal ind i nu her, og højt læsning er rigtig, rigtig godt for børns sproglige udvikling. I dag skal børnene høre en rigtig røverhistorie. De skal høre den her bog, der hedder Tre røver og en pølseløve, som er skrevet af Thorstein Thomsen og illustreret af Rasmus Breinhøj. Det er sådan lidt en finurlig, sjov lille historie med nogle røver og en pølseløve. Det var ved at være nat, og tre røver kom kørende ind i Havneby. Bim, bam og bum, hjemmeservice står der på deres bil. Det gælder om at finde den rigtige bog. Det er jo meget med at se noget på målgruppen, og så se noget på, er der noget sjovt at snakke om? Er der noget, man kan interagere med børnene med? Er der noget, man kan have nogle spørgsmål, man kan stille dem undervejs? Her ender de røverne med at spise noget morgenmad, og så kan man snakke om, hvad for noget morgenmad har I spist derhjemme, og har I spist morgenmad i dag? Så det med at finde en bog, der er noget at snakke om, og det er jo det, hele tiden handler om med højtlæsning, det er, find en bog og find noget at snakke om, og stille nogle spørgsmål. Få gang i dialogen, få gang i snakkene, få fyldt ord og ordforråd ind i de der børn, for de skal bruge det resten af deres liv. Jeg synes, I var super gode til at høre den her historie. Hvad synes I om den? Var den lidt skør? Ja. Lidt skør, ikke også? Ja.